velkommen YouTube. I dag så skal jeg Mountain lidt. Og Lukas, som har gemt sig fra mig, fordi han prøver at slå mig ihjel. Men så vil jeg lave en pæn grineren battle. Mellem mig og mobsene, og jeg er selvfølgelig survival. Og vi skal så prøve at finde Lukas her, hvor han er. Oh shit! It's raining TNT. Hallelujah. Nej, stop det der. Åh, man. Ej, stop det der. Stop det. Hold nu op. Åh, jeg vil dø, Lukas. Hvor er du? Jeg kan ikke ligge her, mand. Jeg har ikke nogen mur. Jeg har en mur. Hey, jeg er i safe zone. Fuck, hvor er det godt, det der. Hey, jeg har ikke nogen pil. Jeg skal bruge en pil. Oh, shit. Nej, du har spawnet en giant. Nej, lad mig leve. Jeg kan ikke komme ud. Hvorfor er jeg bygget det her? Kom nu. Den spawner som det. Shit. Lad mig komme ud. Lad mig komme ud. What happened? Jeg skal væk herfra. Lad mig Jeg leve. er efter dig. Jeg kan ikke Skal jeg hjælpe dig? Nej, jeg kan ikke komme væk. Nu gå væk, nej. Fedt, mand. Nej, hvad kommer Hey, jeg har en god idé. Vi må tage noget af det her. Oh shit, jeg har gået frem og ud. Åh, det er godt. Lad os komme ind til borg. Shit. Hvor er jeg henne? Give me your diamond, and you will live. Jeg har ikke nogen diamanter. Du kan få min diamanter. Hey, du kan få min. Hey, zombie kong. Vil du have min diamantstøvler? Værsgo. God zombie på plads. Jeg skal væk herfra. Lad mig leve. Jeg kan det. Okay. Nu er sådan at starte med det her. Lad os se noget ud af det. Shit. Der var en creeper. What the? Guleroder. Han kan jeg overleve. Det er der, jeg skal survive. Crap. Gå tilbage. Haha, du kan ikke komme herhen. Oh yeah, motherfucker. Så closer vi lige på den. Jeg bliver smadret. Lad mig leve. Hvor er jeg? Shit. Crap, man. Jeg kan ikke komme væk herfra. Okay, hvad var det lige, der droppede der? Det var en stige. Nu kan jeg komme op. Jeg var det godt. Okay. Gonna make the jump, mate. Jeg skal ud af det. Ja. Jeg overlevede det. Jeg frels. Nej, hold nu op. Nej. Hvordan flyver den, mand? Hvor er du, Lukas, mand? Jeg kan ikke finde dig. Okay, du den der giant, eller hvad? Eller fuck kan du være det? Nu prøver jeg fandme at lave mig om til en squid, okay? Det er squid. Hvor er han? Jeg kan ikke se ham. Det føler meget blæ. Hvor er det nederen? Selvom jeg er en blæksprut. Selvom jeg er en blæksprut, ikke også, så kan jeg ikke få vejr, når jeg er nede under vandet, altså. Det er ligesom en val, mand. Jeg skal op og vand 24/7.
Wow, hvad sker der, mand? Der er et eller andet, der eksploderer hernede. Au, okay, hvad var det? Hvad var det? Okay, er det dig? Okay. Jeg kan også gøre mig til en blæksprutte. Oh shit. Skal jeg bare passe på alle blæksprutterne? Oh shit, jeg kan ikke se. Gud, flyvende blæksprutte. Du kommer. Og jeg kan magi. Magi? Det skal jo ikke. Nej, nu. I call it fireball.